Ja, goddag, det er Einar. Jo, jeg vil bare sige, god jul og godt nytår til alle, du. Ja, så er det sataneme blevet jul igen og igen, du. Det sker sataneme hvert år, du. Jeg vil pisse træt af det lort, du. Hold da kæft, du. Ved du hvad, du? Jeg Så stop da for helvede. Susanne for helvede. Susanne. Det er ikke over fra nummer 23. Jeg var lige sige det. Susanne. Jeg har lige en bøf i ovnen. Nu kigger bare over. Hej. Ja, nu det er sataneme galt, du. Det vil være pisse træt af det der sne, du. Alt det der, hvad fanden i helvede. Så jeg ude og køber en snekaster her den anden dag. Han er Ahmed. Og så fik jeg sammen en snebold lige i nakken, du. Hvad fanden er det for noget pis?